Hej John, jeg vil fortælle om, hvad sollys er. Hvis vi kigger på den her tegning, så det synlige lys er det, mennesker kan se med det blotte øje, som går fra 750 til 400 nanometer. Og i den anden ende af skalaen har vi det infrarøde lys, og i den modsatte ende har vi ultraviolet lys, som altså er UV-stråler. Det er kun A og B UV-stråler, der når helt ned på jorden og kan påvirke vores celler. Og sollys er en masse fotoner. Ja, det er selvfølgelig fotoner. Ja. Ja, men så skal vi videre til toren, som ned på, hvad der menes med begreberne absorption og refleksion. Og det er, når, kort sagt, så man sige, at når noget reflekterer, så er det fx når solen sender stråler ned på jorden, så strålerne, de forsvinder jo ikke bare, de reflekterer tilbage via eventuelt vand. Og her er John, og det er dig, vi snakker til nu, John. Så jeg laver en sgu. Ja. Tak for det, John. Så er der lidt Det ser rigtig godt ud. Men de stråler, som så rammer jorden, de forsvinder ikke bare, som sagt. De reflekterer, og det vil sige, at de så for eksempel rammer det vil sige en blank overflade, som hvis der er vand, så reflekterer de bare op igen. Og hvis de så rammer en sky, så reflekterer de tilbage igen, så de rører sådan op og ned. Hvis der så tingene endelig bliver skyfrit, og der er en tynd atmosfære, så vil det så reflektere ud i rummet igen. Hvorimod absorption, det så vil sige, at de bliver på jorden, og de for eksempel går i luftpartikler, sådan så vi får varme på jorden. Og det er lidt, hvad jeg har Det er derfor op i ozonlaget, at hvis man kigger på en temperaturkurve, så lige pludselig stiger temperaturen op ved ozonlaget, fordi at der bliver absorberet rigtig mange af de her solfotoner. Yes. Okay. Og O2 og O3 og H2 og CO2, det er nogle gasser, som ligger i atmosfæren, og som har rigtig stor betydning for, hvor meget varme der absorberes, hvor meget lys der absorberes fra solstrålerne, og det har en stor betydning for temperaturen på jorden. Og det kan man også se på den her figur, hvor man kan se bølgelængden på de forskellige solstråler, og så oppe af y-aksen kan man så se, hvor mange procenter der bliver absorberet afhængig af bølgelængden. Og der kan man så se, at de korte lysbølger, de bliver absorberet af O3 og O2, mens de længere, mens de lysbølger med en længere bølgelængde, de bliver absorberet af H2 og CO2 i forskellige grader af procenter. Så stregen. Den viser. Så ud for lidt over 3, der kan man se, at der bliver ikke absorberet noget. Så det der, hvor absorptionen stopper, det er det, der sker ved den her streg. Stopper. Hej John.